Så går vi over i en lang række holdhopper, og den forreste kanon 1622 fra Bitten Søholm Larsen. Den er efter Blue Water Romantic, og moren er en ren fuldblodshoppe, og det er det, vi siger, at det kan godt være lidt svært at avle med ren fuldblod, fordi i første årgang, eller første generation, så er det går lidt mere over bevægelse, men her har vi en hop, som kan bevare bevægelse, og det er en hop, som er passet ædel, harmonisk, udtryksfuld, ganske velansat, måske en anelse kraftig, men det kan sagtens gå an. Skulderen den er lidt lang og sprog, og manken er velmarkeret, og den har en god overlinje. Lemmerne er passende fører, det er tit også, når man får tæt på, går lidt i over lemme kvaliteten, men her det hele bare, den har en rummelig taktfast skridt og en rummelig krav, og vi siger stykke med 23 point. Den næste katalog 1619 fra Tina Andersen, det er en hop 8 år, det er en hop, vi har tidligere set her på dyreskue. Det er en hop, som jo er ikke helt så moderne, som var det 3 år, men det er stadigvæk en hop med nogle virkelig partier i. Den har en kæmpe stor sadeleje, og den er også halsen er velansat. Den har en god og smidig overlinje og et langt pænformet muskuløst kryds. Og så har han jo bevaret det til den 8 år, det er selvfølgelig ikke natter for næsten, men så har han bevaret bevægelsen. Den er virkelig rummelig og smidig skridt og meget taktfast. Det er en hop, hvis vi skulle gå efter 10 skalaen, så vil vi få 9 i skridt, og også den har en rummelig og taktfast krav, dog en lille smule flad. Jeg kunne godt have ønsket, at den kom lidt mere op i dens albuer og dens knæ foran, men det er en rigtig tiltagende avltop. Tillykke med de 23 point. Og den næste katalog 1624 fra Mathilde Halling. Det er en hop efter Bøgegården Florino med Donato som morfar, og det er en højstille og måske også en lille smule lang hop, men den er velrejst, den har et kønt hoved, halsen er velrejst og velformet, skulderen er lang og sprog, og den har en lang, høj manke, den er sådan lige rigtig markeret. Det kan jo også alt med måde, vi vil gerne have en markeret manke, men det her er sådan lige overkanten. Og vi har også en lille bemærkning, når vi har en lidt kortere ribben. Den har et midt langt kryds, som er velformet, og lemmerne de er passende fører. Dog har vi en bemærkning om, at den er lidt ret i dens has. Og spidsen den er rummelig, smidig og travl.